Hej, det er Ditte Young, og jeg står i på Nykøbing Falster i dag, sammen med Pristina og hendes mor Susan. Og det, som Susan har fortalt mig, er, at Pristina, hun... ja, du kan egentlig selv fortælle det meget kort omkring det her med virusen på hendes balancenerve. Eller nervesystemet. Ja, for 2 år siden, der blev Pristina syg og fik en virus i nervebenerne, hvor hun ikke kunne mærke sin hals, og altså hun var slap altså i nerverne, og helt ned til bagved ved bagdelen og halen, den var helt slap. Slingerhale kaldte de det også. Plus at hun havde fået et tryk på venstre øje, på nogle 40. Men dyrlægen ville lige se hinanden i et måneds tid. Han havde faktisk tænkt, at hun skulle aflives, men da jeg kom derop, var hun heldigvis kommet i bedring, så jeg tog hende med hjem, og hun har det godt. Hun trives, men er lidt usikker over, om hun vil have en rytter på ryggen, om hun vil have mig op på ryggen, og hun kan komme ud og opleve nogle ting sammen. Ja, så det er det, vi er i gang med nu, som jeg synes er super interessant. Ikke? Altså, hun vil i hvert fald gerne bruges. Det er det første, hun siger. Men det, hun viser mig lige nu, det er sådan set ikke med rytter, det er arbejde på jorden. Ja. Og det har vi også været inde på, det her med at lave udfordringer. Der skal ske noget. Hun bliver frustreret, hun banker med forbenet. Kunne godt finde på at knalde forbenet på boksdøren i frustration over. Kom nu, for filan da. Så brug mig dog, jeg står her og keder mig. Mor. Hun kalder dig jo mor, ikke Susan? Ja. Hun synes, det er rigtig sjovt, når du laver bumtræning, og du laver ting for jorden, og der oplever du jo også en hest, der bliver tændt. Ikke også? Jo. Og jeg spørger hende så, om hun kan holde til, at der kommer en rytter på hende. Altså, hun vil jo gerne. Hun vil jo rigtig gerne, og siger, en ting er, hvad du vil, en anden ting er, om du kan. Og det, jeg gør, det er, at jeg laver lige et helbredstjek på hende. Og det er jo sådan, at heste viser det, der gør et indtryk på dem i nuet, og ikke nødvendigvis, hvad der har været, eller hvad der kommer til at blive. Det er meget ambitiøst. Så jeg spørger hende så, om hun vil sende ind til mig i min krop, så jeg mærker graden af det, men også viser det på sin egen krop, om der er noget, der gør et indtryk på hende. Og det, hun viser mig, det er, at hun er blevet meget stærk på sit venstre forben, selvom du siger, at hun måske har været ramt der med virusen, så siger hun, at hun faktisk har fået det meget godt med musklerne, at du har haft meget fokus på at få hende op og arbejde muskler op på sin venstre side, så hun føler sig meget, meget stærk. Og hun føler også, at hun bærer vægten diagonalt over ryggen ned på det højre bagben, så der er hun også med. Hun mangler muskler på sit venstre bagben, siger hun. Ja. Og det gør hun sådan set også på det højre forben, sådan som jeg mærker det. Og hun viser mig også, at hun træder højre forben en anelse ind under kroppen på sig selv. En lille smule, og det vil sige også, at hun stiller sig selv til højre. Ligesom jeg så før med den anden hest også. Ja. Og hvad siger du ellers? Jeg spørger, hvordan hun har det op over ryggen. Du skal være meget opmærksom på, at hun er meget ømtålig på torntappene lige over nakken. Der er ikke, fordi der er problemer på torntappene. Hun er bare meget sensibel deroppe. Ja. Og jeg spørger, er der noget, vi kan gøre ved det? Nej, det er bare meget vigtigt, at du sørger for, at hun ikke overbelastes der. Nu er jeg jo ikke ridepige, så jeg ved ikke, hvordan man kunne overbelaste hende på det øverste stykke. Nu rører det lige på Stina, men heroppe og nedad, der skal du altså være forsigtig med, hvad du gør. Og det vil også sige, at du må heller ikke sidde og flå hende opad. Hvis hun dukker hovedet ned, så er det ikke noget med at sidde og flå hende opad på bidet. Ikke, jeg tror, du gør det, men det vil hun gerne have sig frabedt. Hun siger, at hun er meget muskulært svag over ryggen på hendes højre side, så der mangler hun helt klart muskler. Ja. Hun har faktisk fået musklerne med på sin venstre side af ryggen, siger hun. Hvis man kan dele ryggen op sådan, højre og venstre side. Ikke? Hun kæmper lidt med noget balance, kan jeg godt se, når der kommer en rytter på. Og rytteren, det skal være dig, og jeg spørger, om det kunne være din datter, og hun siger også, nej, så skal jeg styr på det her med ejerrelationen først. Okay, ja. Ikke? Så hvis udgangspunktet er, jamen, hvem ejer han så? Jamen, så siger vi, det er dig, og det er din hest, og det er din ridehest. Ja. Og hvordan hun så reagerer på det, hvis du kommer op og sidder på hende. Og så siger hun, du skal være ekstremt opmærksom på dit højre ben. For dit højre ben har det med at falde ud i sadlen. Du har ikke selv styr på dit eget højre ben, hvor du spænder mere op på dit venstre ben. Det ved jeg ikke, om du ved, at du gør, hvis du mærker efter, når du selv sidder i en sadel.
Jo, det har hun nok ret i. Pis! Og det er vigtigt, at du ikke sidder selv og bliver usikker derovre på det højre, fordi hun selv er dårlig muskuløs. Ja. Der. Ja. Og så siger hun, at det er vigtigt, jamen det er bare vigtigt, virkelig vigtigt, at du bærer dig selv. Du skal selv i gang med at lave mavebøjninger nu, før du skal op på hende. Ja. For hun kan ikke bære dig og din vægt. Nej. Du skal bære dig selv. Og du må ikke på noget tidspunkt lægge vægten forover på hende. Så viser hun mig igen der med, hvis hun bliver belastet på skuldrene, så føler hun, det stråler op på torntappen af hende, og det vil genere hende, og så kaster hun med hovedet. Og det er sådan, du vil se hende. Når hun begynder at kaste med hovedet, så har du problemet. Så sidder du forkert, eller skal du stige af, vil jeg sige. Og igen mærker jeg ikke noget omkring kissing spine. Jeg mærker bare den der ekstrem sensitive fornemmelse af, lidt ligesom hvis nervetrådet sad og hang ud, eller jeg kan ikke rigtig forklare det, men det der ligesom hvis man havde en åben, blottet tandhals eller et eller andet, ikke? Altså så skal der ingenting til, bare et koldt pust, så er det pisse irriterende, ikke? Ja. Så jeg mærker helt sikkert, at hendes bevægeapparat er sensibelt. Ja. Altså, men kan hun rides, det mærker jeg, ja, det kan hun godt, men det er i det små, og det er aldrig ambitiøst, men det har jeg heller ikke. Altså det mærker jeg jo heller ikke, at de skal. Nej, det er heller ikke det, det handler om. Og jeg mærker ikke, at hun har mere i sig end 20 minutter med rytter på, for at være ærlig. Så det bliver aldrig nogen 2 timers skovtur, som jeg mærker det. Men jeg mærker, at hun vil. Og jeg mærker også, hvor meget hun blærer sig, når der kommer en rytter op på hende. Altså hun kan sige til de andre heste, haha, jeg kan også. Og du tænker, det skal hun da have, men så inden for den ramme, hun kan have det i. Ikke? Ja. Hvis jeg skal være helt ærlig, vil jeg sige, selvom jeg godt ved, det er dit ønske, at jeg vil vente med, måske skal du få din datter til at hjælpe hende, fordi din datter er tyndere end dig, til at få hendes i gang. Ja. Før, sådan så hun har musklerne på den højre side af ryggen, til når du kommer op. Ja. Så hun ikke bliver så generet, for der skal ikke meget til, før jeg mærker, at hendes bevægeapparat begynder at arbejde for meget til højre. Okay. Hvis du forstår. Ja, forstår du, det forstår jeg godt. Ja, med det. Ja, så slukker jeg lige den her igen.